det er Sofia Manning her, og i dag der vil jeg gerne tale med dig om wake-up calls. Wake-up calls og hvad du kan gøre ved dem. Ofte så får wake-up calls, altså det her med fyring, vi ikke ønsker, skilsmissen, vi ikke havde set komme, måske sygdom hos os selv eller nære, vi bestemt ikke på nogen måde ønsker og gerne vil være foruden. De her ting, som rammer alle mennesker i livet, i løbet af et liv. Ofte så ser vi dem som kriser, eller forhindringer, eller modstand. Vi vil ønske ikke bare noget, der sker for os, bliver gjort imod os endda. Og en anden vinkel på de her kriser kunne også være at kalde dem wake-up calls. Det her mener jeg ikke på sådan en hellig måde med, at du skal se alt det dårlige, der sker der, som et wake-up call. Og så alligevel. Fordi hvad er alternativet? Altså, ofte så sker der de her ting, og så kommer vi til at give dem skylden for, at vi har det svært. Altså for eksempel, nu har jeg selv lider jeg selv af migræne, og det var en kæmpe skift for mig på et tidspunkt, da jeg begyndte at lade være med at give migrænen skylden for, at jeg havde det dårligt. Men i stedet for at begynde at kigge bagved og spørge mig selv, jamen hvad er det migrænen prøver at vise mig? Det samme, ofte oplever jeg det samme med mine klienter og mine studerende, det her med, at jamen okay, så giver de chefen skylden for, at de står i en krise, fordi at han er en klarpat, eller de bliver fyret. Men måske er chefen bare en symptom på noget, der i virkeligheden kalder på dem i livet. Måske viser chefen egentlig bare, eller migrænen, eller barnet med udfordringer, eller kæresten, der går, eller hvad det nu end måtte være. Måske viser symptomet egentlig mere, hvad der ligger bag, og hvad der egentlig skal til i dit liv af et ægte skift. Og derfor så kan det være så essentielt og provokerende at lytte til de her kriser, i stedet for at dømme dem, eller ønske de ikke var der, eller lede efter et hurtigt fix. Det er det, vi alle sammen kommer til, der har selv været og falder selv i den ville meget ofte, hvor jeg bare gerne vil have, at nogen udskriver noget til mig, eller giver mig løsningen, eller henviser mig til en ekspert, der kan sige præcis, hvad jeg skal gøre. Det løser bare aldrig det hele, fordi det bliver bare endnu et plads, der bliver puttet på noget, som måske er dybere, som i virkeligheden viser dig, at der skal noget andet til i dit liv. Et større skift. At der er et eller andet, der viser dig, at den måde, du lever på lige nu, den passer ikke til den, du i virkeligheden er. Og det kan lyde sådan lidt hårdt. Det er slet ikke sådan ment. Det er mere ment som en invitation ind i at kigge på det, du står i lidt mere bagved. Og i stedet for at sige, ej, nu har jeg hovedpine, nu skal jeg have noget hjælp til det, eller ej, nu har jeg stress og kæmper med det. Jeg må gøre noget uden for mig selv, eller nogen må fikse det, eller hjælpe mig. Eller, ej, nu har mit barn det svært, så nogen må gøre noget. Og det er jo alt sammen en del af det, men vi bliver en lille smule ofre for os selv. I stedet for ligesom at spørge, jamen de her ting, der sker i mit liv, hvad er det egentlig, hvis jeg lige er lidt i stillhed med mig selv, det prøver at vise mig. Jeg kan give et eksempel her. For et år siden flyttede vi fra landet, hvor vi har boet mange år, i 8 år, og så ind til byen. Og det vi kunne mærke, det var, at vi ikke alle sammen trives ind i byen, men vi var langsomme til at opdage det. Og det var selvfølgelig mange ting, der gjorde det, fordi vi bliver boende i byen, så det er ikke fordi, jeg siger, at det kan man jo heller ikke altid ændre sin livssituation. Nu er vi ligesom der og har valgt det. Men der var nogle ting, der gjorde, at vi ligesom ikke trives. Pludselig så begyndte vi at spise meget ude, og pludselig begyndte vi havde første omgang boede vi et sted, hvor der var meget larm, og vi havde også fundet en skole til vores søn, hvor han ikke trives. Altså, vi begyndte at give alle de her ting skylden, i stedet for ligesom at stå op og kigge bagved, som vi først gjorde langt senere, og spørge os selv, jamen, hvad er det egentlig for nogle værdier, vi som familie har? Og hvordan kan vi udleve de værdier, selvom vi bor her, fordi det er det, der er nødvendigt lige nu for at få det hele til at fungere? Og det var noget ro, og det var noget nærhed, og det var at være hjemme og spise, og spise en anden slags ting, end man får på en restaurant. Det var at finde en anden skole til vores søn, som passer bedre til vores værdisæt. Så der var en masse ting, vi kunne gøre, når vi turde kigge bagved og spørge os selv, hvad skal der egentlig til for, at vi lytter til de her wake-up calls, som ofte kommer til stede i vores liv som ting, vi ikke ønsker. Så en sætning, vi tit taler om, når vi står i en krise, det er, at vi siger, prøv at finde mening med det.
Og den vil jeg gerne udfordre lidt i dag, og hjælpe til, at når du står i en krise, så prøv i stedet for at sige, ej, jeg skal finde mening i det her. For der er ikke altid mening at finde i ting, der er svære. Så prøv at spørge dig selv, jamen, hvordan kan jeg skabe mening her? Fordi det er virkelig at slippe offerrollen og sige, okay, vi kan ikke altid ændre ved vores omstændigheder. Vi kan ikke ændre, hvis vores forældre er syge, eller vi selv er syge, eller vores nogen mistrives, eller vi kæmper med et eller andet, som vi alle sammen gør. Vi kan ikke ændre vores chef. Men vi kan godt skabe, vi kan heller ikke altid finde meningen, men vi kan godt skabe meningen og sige, okay, jeg skaber mening her, fordi det i virkeligheden viser mig, er, at jeg skal. Og så fylder det. Så i forhold til wake-up calls, så ændrer de her kriser i dit liv til din fineste lærermestre. Bare det at ændre, det kan gøre noget. 2. Prøv en gang at spørge dig selv, mere energi, det der sker, skylden, eller kun se det, der sker, som det, der skal fikses. Så prøv at spørge, jamen, hvad er der inde bagved? Altså, hvad er det i virkeligheden, den her krise prøver at vise mig? Og 3. I stedet for at finde mening, så træn dig selv i at vågne op til at skabe mening. Og sige, okay, jamen det er, at jeg har kæmpet med migræner, i stedet for at sige, hvad er meningen med det? Prøv at finde mening med det. Så skab mening og sige, okay, det gør måske, at jeg skal udforske, hvordan kan man spise, så man ikke får migræne? Eller hvordan kan man leve sit liv, så at man ikke får, eller jeg ikke får de her anfald, som jeg ellers har fået? Og så kommer du bagom, og så kan det godt være, at der skal nogle større ændringer til. Men wake up calls, bliv ved med at ringe til dig, og jeg siger, bliv ved med at kalde på dig, indtil du lytter. Så det er altid et godt tidspunkt at lytte på. Og start med at spørge dig selv, hvad er der bag ved det her wake-up call, som ikke er symptomet, jeg prøver at fikse? Hvordan kan jeg skabe mening ud af det, der sker mig, i stedet for at finde mening? Og måske i virkeligheden som en anden ting, en tredje ting. Prøv en gang at være taknemmelig. Jeg ved, det er en stor ting at kræve, men træn dig selv i at sige, okay, jamen, den her krise, den er her også af en eller anden grund. Den prøver at vise mig et eller andet, som måske er vigtigere og dybere og kommer til at gøre noget større for mig end selve krisen. Det var, hvad jeg havde til dig i dag om wake-up calls.